Jeg vil gerne forklare lidt om Word. Du kan bruge det til en masse tekstting. Det er et rigtig godt tekstprogram. Undersøg altså de forskellige almindelige indstillinger. Du kan lave om på størrelser og skrifttyper. Der er både starttid, indsæt og sidelæder. Det er nok det, du kommer til at bruge mest i forhold til det andet. Det eneste, du måske kommer til at bruge vis, det er, at du kan få linealen frem ved at trykke der. Sådan her ser Word så ud, når du starter op. Der er sådan lidt forskelligt, du kan gøre her. Altså, det er en tom side, der er indsæt, der kan du lave en forside, og du kan lave en skriftstørrelse, og tekstfarve og sådan noget. Du kan finde skrifttype normalt, eller kan du lægge det lige på. Altså sådan her. Så kan du gøre sådan her. Så kan du se, hvad der sker. Du kan også sagtens lave op på størrelsen, der gør det her. Linjeafstand, du ændrer du herinde. Der kan du ændre, den er på 1,15 til at starte med. Så hvis jeg vil gerne have 2,1, så vil jeg godt have det bliver sådan. Så tror jeg det der. Alle dokumenter, der sidder på mit beskriver. Bum. Så vil jeg godt vise, hvordan du laver et nyt dokument. Tror du her. Nyt. Som dokument. Opret. Så er du ny. Når du vil gemme, så trykker du her. Gem som. Så kan du også sætte, at du vil gemme henne. På skrivebordet. Nej. Og gem. Så er du gemt dokumentet. Så kan jeg vise, hvordan du lige du bruger fremhæv. Du kan fremhæve på flere forskellige måder. Du kan også sådan her. Så det er tastatyrer, skrifttyper, så er det kursiv også, og streg. Men du kan også gøre sådan her. Bum. Så har du sådan en blå baggrund. Og der kan du så ændre farven her til det, du har lyst til. Så vil jeg gerne vise, hvordan du copy-paster. Du kan Wikipedia her. Gør det bare lige sådan her. Højreklik. Papir. Gå ind i Word. Tryk her. Skat. Bum. Og det er så fordi de er oppe, så får vi bare over det. Og hvis du så gerne vil have det væk igen, så markerer du det. Tryk her. Hvis du justerer teksten sådan her, så kan du skrive andre steder fra. Du kan også gøre det ved at trykke på tab. Og der laver du bare sådan en indrykning. Punktopsætning. Punktindsætning, det gør du sådan her. Og så dernæst, så vil jeg kan du så lave flere sådan her. Der kan du så lave flere forskellige niveauer. Det gør du sådan her. Og det er meget cirkulært. Sådan her. Her så kan du lege med mig sige, altså hvordan teksten til at stå. Der kan du ændre det her. Så ændrer du på det her. Der er en masse små tal til, at man kan gøre en masse sjove ting med. Så ja, det var det, du ville. Redigere afstand mellem punkter. Så gør du sådan her. Så går du i afsnit. Så kan du så sætte det her skrift før. En afstand mellem tekst og punkttegn, det gør du sådan her. Så det er det,
du ændrer afstanden mellem punktet og tekstet, går du ind her. Gør du sådan her. Gør du sådan her. Sæt den der. Indrykning er også sådan her. Så er det tab. Så er det måler. Indrykning er første linje, så gør du sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Så ender vi den der. Og så en indrykning går sådan her. Så er det på hængende. Og så er det på. Og nu får lov til at skrive med marken, så går det sådan her. Så er det den her, og så er det herude. Sådan her herude. Det var det jeg havde.